Brian Lykke og jeg står her i Hanstholm, hvor der er release party på Simon Kvamms nyeste plade. Det er skide godt. Men det er ikke Brian Lykkes mening, vi er interesseret i. Vi skal snakke med en masse af de mennesker, der er med til festen. Mange af dem, der har været med til at lave den. Og høre, hvad de har at sige om det hele. Er det den bedste plade, I har produceret indtil videre? Ja. Det er det virkelig? Ja, det er det. Det er meget imponerende, synes jeg. I har simpelthen produceret den her plade. Ja. Kan I, jeg har spurgt nogle andre, kan I høre, at den her plade er blevet til heroppe i Hanstholm? Men har det ændret sig, at han kom herop til Hanstholm? Ja, for pokker. Har hans musik ændret sig? Ja. Okay. Ja. Og så kan jeg forstå, at det er ligesom jer, der tjener pengene på det. Og hvordan... Så synes jeg jo, at specielt hvis man ser Simons show, så er hans danserutiner, der har City Boys jo virkelig noget at lære. Jeg vil sige, altså i forhold til sådan... merchandise og coolness, så er det måske ikke så fedt, at man i baggrunden hele tiden kan se, at Simon konstant skvatter ned heromme. Altså. Nej, vi sørger for, at Simon får en lille mønt ud af det. Jeg kender Simon personligt. Altså, er det ikke rimelig besværligt at arbejde sammen med? Hvad er der? Er der noget? Det er fordi, at vi... Vi er ikke nået til det nu, rigtigt. Vi står lige og snakker. Så han er lidt besværligt. Ja, du er besværlig. Stylist, skråstrej frisør, fotograf. Som på en skala fra 1 til 10, ikke? Hvor pæn er han? Han er meget pæn. Så vi vil faktisk gerne udskrive en konkurrence i aften. Om at finde en ny forsanger i NFL. Du har så valgt den samme turmanager igen og igen og igen. Ja, det har jeg faktisk. Og det må der være en grund til, ikke? Ja. Yeah. Der er ikke så mange, altså, på markedet. Det er prisen, man må tage dem, der er. Hvis du, hvis jeg ikke bare har, vil du tale mere ærligt, så, og så, altså. Ja, så vil jeg nok skralde helt udløst ned til hvordan, går, så, hvordan egentlig tingene vender, ikke? Så jeg pakker det lidt ind lige. Ja,